Den 25. maj skal vi stemme ja eller nej til den fælles patentdomstol. Og hvis du går med en opfinder i maven, hvad betyder det så for dig? Mange danskere drømmer om at gøre en genial opfindelse. En af dem er Vivi. For 15 år siden skete der noget meget stort i hendes liv, og så fik hun en lys idé. Så fik jeg jo min dejlige datter Line, som jo nok er min bedste og største opfindelse, for hun kan ikke kopieres. Og det kom så jo egentlig af, at jeg var som sagt enlig mor og havde ingen penge. Og hun havde jo efterhånden fået langt hår, og på daværende tidspunkt, så skulle hun jo have rottehaler. Og jeg kunne aldrig finde to identiske elastikker, og så begyndte jeg så at lege lidt med tanken. Og lige pludselig en dag, så sad jeg med to løse elastikker, og så tænkte jeg, hvis jeg forbandt de to elastikker, så havde jeg egentlig løst problemet. Og det blev så til dobbeltlups, ja. En ting er jo at få idéen, det næste er altså den videre proces. Og for mit vedkommende, der startede jeg jo med at købe en hel masse elastikker og en hel masse perler. Og så sad min datter og jeg på daværende tidspunkt på gulvet med flere tusind perler ud over det hele, og så lavede vi de første 200 hårelastikker i hånden. Da Vivi skulle finde sin første fotomodel, så havde hun en lige ved hånden. Så, voilà. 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 Så tog vi selv billeder, fordi jeg skulle jo minimere omkostningerne, ikke? Jamen, så tog vi billederne og fik lavet hele konceptet. Hvad skulle produktet hedde? Hvorledes skulle det markedsføres? Hvordan skulle det se ud? Og sådan noget. Og på daværende tidspunkt var Line jo ret vild med alt, hvad der hed pink. Og, hun ville jo gerne være en lille prinsesse, så vi allierede os også med hendes børnehave, og vi tog der om for at høre, om de i det hele taget kunne sige dobbeltlups, om de kunne synge, og jeg satte hår på dem, og ja, det var en rigtig, rigtig sjov proces. Ej, hvis pøben ikke bliver for stram, det er altså for sådan et æggehår. Ja, det er også snart påske. Okay, mor. Først og fremmest så rettede vi så henvendelse til en dansk virksomhed, og jeg tog ned og præsenterede ideen, hele konceptet, både med hjemmeside og layout, altså billederne vi selv havde taget, og katalog og det hele, og det danske firma sagde så, at de var interesseret i en licensaftale, og så startede vi så. Sådan. Det lyder sådan set meget nemt. Det er det ikke. Der er altid store udfordringer forbundet med idéer. I vores tilfælde havde vi jo ret sjovt til at starte med, fordi for det første så fik vi jo en hel container, og det kan vi så grine af efterfølgende, ikke? Men der var elastikkerne. En ting, man siger bare elastikker, men det her tilfælde, der skulle de svejses. Og de sprang jo her, så vi havde jo nærmest en hel container fyldt med elastikker, som bare sprang. Så man kan sige, at elastikken var ret løs på det her tidspunkt vedrørende mit humør. Sådan. Men opfindelsen var der jo ikke noget galt med. Nu skulle den blot forvandles fra idé til forhåbentlig en rigtig god forretning. Og vi tog så på messe i Nürnberg, og der havde jeg pigerne med, og de stod og dansede med hula-hop-ringe og hele svineriet. Og den første ordre, vi fik ind, det var på 278.000 enheder. Så var det faktisk på vej ud over stepperne. Og det var i sig selv jo et dejligt mål, altså at se ting fra idé til virkelighed. Double loops, super smart og dobbelt praktisk. Du har altid. Jamen så efterfølgende så blev der jo lavet en Cartoon Network reklame, ikke? Og vi var rundt forskellige steder og sælge det. Og produktet kom ind i Holland, USA, Tyskland og Polen. Og det var jo så således, der blev solgt over 1 million eksemplarer af selve produktet. Og det var en sjov leg, Line og jeg havde, må man sige. Den 25. maj er der valg til Europaparlamentet, og samtidig er der folkeafstemning, om Danmark skal deltage i den fælles patentdomstol. Et ja betyder, at opfindere og virksomheder i EU med blot én ansøgning kan få godkendt et patent i de lande i EU, der er med i aftalen. Et dansk nej betyder, at den fælles patentdomstol og enhedspatentet ikke kommer til at gælde i Danmark. Så hvordan forholder en opfinder som Vivi sig til det?
Jamen, i og med, at jeg for det første medstifter og opfinderforeningen og sidder i bestyrelsen, og det har jeg gjort i efterhånden 9 år nu, jamen så er jeg stor fortaler for, at man siger ja. Og det ser jeg ganske enkelt set ud fra både min datter og fremtiden, altså for børn i det hele taget, det er, at vi giver børn nogle muligheder, frem for at vi begrænser dem. Det er jo således, at vi lærer vores børn, at de skal være internationale, de skal begå sig internationalt. Og når man taler om patenter og de omkostninger, der er forbundet med det, så er man også nødsaget til at tænke eksport. Og der tror jeg på, at ved ja, så åbner det sig muligheder. Og det er jo klart, at når vi som nation bruger så mange millioner kroner på innovation osv., så skal det også give et afkast. Altså hvis vi sammenligner lidt med fodbold, som er jo lidt interessant, og som folk går op i, jamen der har man jo de fælles spilleregler, og det er gældende over hele Europa. Og det kunne jo være lidt interessant, om vi havde de samme regler inden for patenter. At der er et sæt fælles spilleregler, som man går ud fra. Det vil gavne innovationen i Danmark, men også i Europa. Så til alle jer med gode idéer har Vivi et godt råd. Tænk jeg rigtig, rigtig godt om. Altså, man skal gå. Det er jo lidt på samme måde som at sige, har du lyst til at have fodbold som hobby, eller vil du være professionel fodboldspiller? Det kræver sved, tårer og kampbånd. Ja, passion.